Dorte Dueholm. Og kender jeg hende ret, så er jeg ret sikker på, at hun nok kan snakke en ko eller to ud af en kløvermark. Så velkommen, Dorte. Tak. Jeg hedder Dorte Dueholm. Jeg står her i dag med rigtig mange hatte på. Jeg er talsperson for det fællesskab, der hedder Kompasset. Jeg er formand for Vejen Frem, og så sidder jeg i bestyrelsen for huset her. Ja. Og det var der nok ikke nogen, der så komme, fordi at jeg gik ned med bragende stress for 14 år siden, og sammen med det en rigtig god omgang social angst. Så det var sådan, at jeg kunne ikke engang komme i supermarkedet og købe en liter mælk, fordi så stod jeg dernede og tænkte, hvad er en liter mælk? Hvor finder jeg den henne? Så jeg var virkelig, virkelig hårdt ramt. Hvad gør man så, når man nu egentlig er et ret socialt menneske, og så lige pludselig bliver ramt af social angst? Jo, jeg gjorde det, som rigtig mange gør. Jeg gik en tur på værtshus. Fik nogle pilsner, det virker rigtig godt, så lige pludselig så bliver alting lidt lettere, og så kan man lige snakke med nogle mennesker og hygge sig lidt. Det var også der, jeg fandt min mand. Det kunne godt have været et meget kort forhold, fordi han var rigtig godt alkoholiseret og havde det rigtig skidt, og var sådan set der, hvor at, man kunne sige, det var nok et spørgsmål om tid, før han ikke var her mere. Men sådan skulle det ikke være. To rigtig, rigtig hårdt ramte mennesker tager hinanden i hånden, og lige pludselig, så kan der faktisk ske mirakler. Så i dag står jeg her, til trods for social angst, for den ligger der stadig. Og min mand, han er ædru alkoholiker på 12. år. Så ja. Og hvordan kommer man frem dertil? Ja, det gør man ikke kun to mennesker, fordi det er simpelthen ikke nok. Hvis man kun er to mennesker, så kommer der for lidt input udefra, så vi havde brug for nogle fællesskaber. Og det startede vi med at finde på det, der før i tiden lå over på den anden side af gangbroen, nemlig Værested Kornbakken. Det valgte kommunen desværre at spare væk for en 3-4 år siden, er det vel efterhånden. Og i stedet for, så var vi en flok, der ville noget andet. Vi startede med at prøve at se, om vi kunne starte en forening. Men det var simpelthen ikke, der var simpelthen ikke mennesker nok til det her. Så vi måtte sige, jamen vi starter et fællesskab. Og så spytter vi sgu lidt penge i en kaffekasse, så vi kan få noget kaffe og noget brød. Og det har vi holdt fast i lige siden. Vi kom ind her i huset og blev installeret i et lokale, et køkkenlokale. Lidt hyggeligt, hjemligt. Som vi det har vi selv valgt, det skal ikke hedde sig sådan, at vi er blevet forvist til. Vi har valgt det hyggelige, hjemlige køkkenlokale til vores fællesplads. Der mødes vi hver mandag kl. 10 til 12, og så drikker vi noget kaffe og spiser noget brød og ordner hele verdenssituationen, snakker løst og fast, hvordan har vi det, hvordan har verden det, hvordan kunne vi godt tænke os, at vi kunne gøre noget, og vi gør faktisk ting sammen. Til trods for, at vi er et lille fællesskab, så formår vi stadigvæk at holde fast i nogle af de traditioner, vi havde over for Kornbakken. Vi blev kraftigt reduceret af den her lukning, det var ret ærgerligt. Men vi holder årlige påskefrokoster, vi holder julefrokoster. Vi har også sådan en tradition, der hedder, at sidste tirsdag inden jul, der mødes vi og spiser risengrød og spiller pakkelej. Og sådan holder vi fast i nogle af de traditioner. Der er selvfølgelig en forskel på at gå fra at være et værested, der har åbent 24/7, til lige pludselig at stå og være en lille flok personer, der skal holde noget kørende og kun mødes om mandagen.
Så det fandt vi, og det der med at drikke kaffe og spise brød og sidde rundt om et bord, det er sgu ikke lige for alle. Det kan sgu godt blive lidt træls indimellem og bare sidde der og sidde. Så, og det fandt vi jo også ud af, at der var altså nogle af os, vi havde sgu lidt meget krudt i røven til bare at sidde der og sidde. Så da vi ikke rigtig havde kræfterne i vores fællesskab til at skabe en hel masse mere, så kiggede vi os lidt ud i verden og tænkte, hvad kan vi så? Så vi fandt ud af, at der var sådan et fællesskab, der hed Vejen Frem. Og Vejen Frem, det er faktisk et socialt idrætsfællesskab for mennesker med psykisk sårbarhed. Og ja, idrætsfællesskab, haha, tænkte jeg. Jeg kommer ud af sådan en sportsidiotfamilie, og det har jeg forsvoret, at det skal jeg fanden gale med aldrig nogensinde rode mig ud i det sport der. Men lige nu dyrker jeg faktisk sport 4 gange om ugen. Så, og det er altså ikke fordi jeg er forbandet vild med sport, det er det virkelig ikke. Men det fællesskab, der var i Vejen Frem, det var altså noget, at jeg kunne bruge til noget. Og jeg fanger lige papirerne. Fordi vi har faktisk sådan et ugeprogram her, og det er helt nyt opdateret. Og der er faktisk hver eneste ugedag, er der faktisk 2 forskellige aktiviteter, man kan dyrke. Og med mandagen, der kan man, sjovt nok sammen med mig, når vi nu er færdige i kompasset med at drikke kaffe og spise brød, så går vi herned på den nylavede petanquebane, som er lige her uden for vinduerne. Og der spiller vi en times petanque. Om eftermiddagen senere på eftermiddagen er der mulighed for at tage ud og spille noget badminton. Om tirsdagen, der har vi noget helt nyt. Der har vi nemlig heroppe på førstdagen noget, der hedder lydstimulation. Og det er vores rigtig dygtige yogalærer, der kommer og laver en masse lyd med gongonger og skåle og alt muligt. Det er fantastisk. Det går jeg også til. Så har vi vores aktivitetskoordinator. Sådan en er vi nemlig så heldige at have for at samarbejde lidt med socialpsykiatrien. Han laver noget discgolf ude i Herlufsholm. Om onsdagen, der tager Pernille, der står over her, sammen med en anden frivillig ude fra værestedet Perner, os med på en mental cykeltur. Eller cykeltur for mental sundhed. Så der er også en hel masse snak, og der kan man igen tage ud og spille badminton om eftermiddagen. Torsdag går vi til svømning. Der er jeg sjovt nok også. Og som noget helt nyt har vi faktisk også fået noget styrketræning på om torsdagen. Og fredag, der har vi mindfulness med vores yogalærer. Hun laver noget mindfulness oppe i Det Røde Pakhus. Så er der lidt på beding om, at der så måske fredag eftermiddag skal til at være noget gåtur. Jeg lægger lige den her igen. Det kan du godt, ja. Alt det her, det er simpelthen noget, man kan få lov til at deltage i, og vi har faktisk kun et medlemsgebyr på 300 kroner, og det er ikke om måneden, det er om året. Så der skal det skal være muligt at kunne være med. Og så er det, man tænker, jamen skal man så lige kunne smash den der, eller svømme 100 meter på 10 sekunder? Nej, det skal man ikke. Man skal komme og være lige nøjagtigt den, man er, og man har vandskræk, og man har dobbeltsyn, og skal slå 3 gange for at ramme den fjerbold. Det er fuldstændig lige meget, fordi det hele det handler om fællesskabet. Jeg kom jo ned fra Kornbakken, og vi havde det jo sådan, at vi tog jo afsted ud på Sjælland til forskellige små sportsstævner med socialt udsatte også, plus en meget, meget vigtig ting, nemlig vi har igennem lige siden år 2016, har min familie og jeg sammen med nogle af de andre fra værestedet været på et års ferie
med Landsforeningen af Væresteder. Og det er simpelthen et års, eller en uges ferie med alt betalt. Du skal selv komme derover, du skal selv medbringe et telt og en sovepose, men derudover så skal du ingenting gøre andet end bare holde ferie. Jo, de vil meget gerne have, når vi har fået noget at spise, at vi lige gider at tage vores tallerkener og sætte den over til opvasken. Men det er så også det eneste, man sådan ligesom forventes at gøre. Så jeg tænkte, det skal jeg have med ind i vejen frem. Så for at gøre det, så er det en god idé at sidde i bestyrelsen. Så den stillede jeg op til at blive valgt ind i sidste år. Og så fandt jeg ud af, at det her det er faktisk fedt. Jeg kan faktisk noget. Jeg er ikke kun hende der endte ned med stress og social angst. Jeg kan faktisk noget, og jeg vil faktisk gerne noget. Så derfor er jeg lige her i foråret blevet valgt som formand for vejen frem. Så vi udvikler, og vi vil gerne mere endnu. Og jeg har lige været til landsmøde med Landsforeningen af Væresteder, så jeg er også i gang med at skabe flere kontakter rundt omkring på Sjælland. Og det er sådan noget, man kan, når man løfter i flok. Og jeg siger ikke, at alle skal gå fra og ikke kan gå ned og købe en liter mælk til at stille sig op som formand over for en hel forsamling. Det siger jeg ikke, men jeg siger, at vi alle kan noget. Vi kan alle bidrage med et eller andet. Om det er at sætte en kop kaffe over, eller om det er at vande en blomst, eller om det er at se, der er sgu en, der er ked af det i dag. Jeg springer lige badmintonen over, og så sætter jeg mig lige og snakker med vedkommende i stedet for. Vi kan alle sammen noget, og vi kan alle bidrage med noget. Vi er i Kompasset, ikke her mandag formiddag, den første mandag i måneden. Fordi der arrangerer huset her noget hyggecafé om eftermiddagen, og det vælger vi simpelthen at gøre, i stedet for at holde vores formiddagscafé, så mødes vi her om mandagen. Sidste gang, at vi var her til hyggecafé, der kom manden, der har taget det flotte billede, der hænger derovre på væggen. Han kom og holdt et foredrag om at rejse på Grønland og viste en masse flotte billeder. Næste måned, der har vi sommerafslutning, så der skal Preben sammen med min mand, de skal grille nogle pølser, og så skal vi ellers hygge og have det rigtig sjovt. En anden ting, der også er her i huset, det er det, der hedder gældsrådgivningen. Vi vil jo rigtig gerne støtte og hjælpe de mennesker, som ligesom prøver at rykke sig fra et sted, som måske kan være meget sort og meget svært at være i, til noget, der er noget bedre og lysere. Og ligesom vi nu hørte misbrugscoachen har stået og snakket om det der med, når forandringen sker, så er vi også af den overbevisning, at første grund til, at folk falder tilbage i et misbrug, det er ensomhed. Så det skal vi simpelthen have gjort noget ved, at de eneste mennesker, man kender efter et langt misbrug, det er dem, man har siddet og drukket med. Dem kan man ikke, det er ikke venner mere. Man kan ikke vedblive at have det fællesskab, fordi det er at sætte sig selv i situationen, hvor man får tilbagefald. Så man skal ud og have en ny omgangskreds. Der er første skridt. Det næste skridt, der sker, det er, at når man har brugt et helt liv på misbrug, hjemløshed, rigtig mange manglende arbejde, fordi man af den ene eller den anden grund ikke kan varetage et arbejde, så kan man ofte stå i den situation, at man økonomisk simpelthen har rigtig svært ved at få tingene til at løbe rundt. Og der er rent faktisk her i huset, der er det, der hedder gældsrådgivningen. Og gældsrådgivningen er simpelthen guld værd for dem, der gerne vil en forandring i livet, fordi der kan man få hjælp til at måske komme af med sin gæld, eller man kan faktisk også få hjælp til, før man ender i gæld, til hvordan man kan sætte sin økonomi sammen og få den til at fungere med det, man har. Altså, jeg synes jo, det er pragtfuldt at høre, at I gør jer rigtig umage med at tage imod nye medlemmer. For det er jo ofte der, at det kikser, hvis der er nogen, der skal prøve noget nyt.
det er, at der ikke rigtig bliver fulgt op på dem, og ikke taget hånd om dem, og de måske ikke føler sig som en del af fællesskabet. Så det er jeg sikker på, at man trygt kan komme til, og meget, meget hurtigt her. Så tak for den beskrivelse. Preben er der igen. Altså, jeg vil sige, at nu for mit vedkommende, jeg har kræfter og sådan nogle ting, og det der fællesskab, det har virkelig hjulpet mig rigtig meget. Og jeg vil sige, at folk, der har angst, eller de har nogle andre diagnoser, eller et eller andet, kommer mandagen og klokken 10 og drikker en kop kaffe, og vi er åbne over for alt, mere eller mindre. Det er simpelthen så hyggeligt at sidde op, og i dag der har jeg bare en lortdag. Ja, men så har jeg bare en lortdag. Men der bliver bakket op omkring en hele tiden. Hele vejen rundt. Det lyder i hvert fald godt. Jeg skal lige høre en gang, Dorte, hvad gør I for at brede det ud til så mange som muligt? Altså, det er vel både her i kommunen og alle mulige andre steder fra? Mest er det faktisk borgere her fra kommunen og i oplandet. Det er det. Det vi tager ud til, der har vi jo selvfølgelig nogle samarbejdspartnere, både med nogen i Haslev og nogen i Vordingborg, som vi mødes med, når vi tager ud til de her sportsstævner. Og når jeg siger sportsstævner, så kan man godt tro igen, at det handler om at løbe en 100 meter eller spille en fodboldkamp, men det gør det faktisk ikke. Vi dyster i petanque, og vi dyster i cornhole, og så har vi også noget bueskydning. Så det handler om at være med. Og så er det da selvfølgelig fedt, når man vinder en pokal. Det skal der da ikke have nogen tvivl om, at jeg har da en pæn pokalhylde derhjemme. Men der er faktisk en pokal, som ramte mig allermest lige i hjertet, og som faktisk er den, der betyder allermest for mig. Og det var til stævne, hvor jeg fik den pokal, der kaldes en fællesskabspokal. Og den bliver givet hver gang vi er til et stævne, til den, som har gjort noget for ligesom at løfte fællesskabet til det her stævne. Og det er sgu den bedste af dem alle sammen. Det er det altså. Den blev jeg virkelig ramt over, at der var nogen, der syntes, jeg skulle have. Så det, ja. Jeg tænker sådan lidt, hvad med økonomien i alt det her? Fordi du siger jo, jeg begynder jo at tænke økonomi, når du siger, at det kun koster 300 kroner at være medlem om året. Ja. Så hvordan klarer I den, hvis med handler badminton og und so weiter, und so weiter? Og der er jeg jo lidt ked af, at alle vores politikere, de er smuttet, fordi der kunne jeg jo godt tænke mig, at haller for de her foreninger med små ressourcer, som vi må erkende, at det er vi jo, når det er en forening af mennesker med psykisk sårbarhed. Vi kan ikke løfte på samme måde alle sammen. Så der kunne vi godt tænke os, at de der haller der, de faktisk blev gratis for i hvert fald de sociale foreninger. Men hvad gør vi så? Jo, vi har nogle rigtig gode mennesker i bestyrelsen, og der sidder 3 af dem bare her i dag, og det viser jo lidt om engagementet. Og vi er altså ude at søge nogle fonde, fordi ellers så kan det simpelthen... alle mulige steder, ja. Fordi ellers så kan det simpelthen ikke løbe rundt. Vi har i år fået bevilget fra Vellivforeningen til at kan gå ud og bowle en gang om måneden. Og sådan nogle ting er vi altså lige nu afhængige af. Vi har 10 års jubilæum i år, så der er vi i gang med at planlægge en stor fest den 11. september. Og det bliver her i huset, og forhåbentlig udendørs med godt vejr, så vi kan prøve lidt af vores aktiviteter her i huset, fordi det er der faktisk mulighed for. Ja, så hold lige øje, og hvis man gerne vil holde øje med os, så er det altså på Facebook, vi er at finde. Der er en markering herovre. Ja, det er nok nærmere et par forståelsesspørgsmål. Ja. Her i Level nu, er I ikke med under Landsforeningen for Værslev? Jo, det er vi blevet medlem af. Det var det første spørgsmål. Så synes jeg også, at vi skal samarbejde med de andre steder i hele Danmark. For det her Landsforeningen for Værslev. Ja. Det er ikke kun næsten ved Haslev og Vordingborg. Nej. Det gør vi så sandt. Og i øvrigt noget helt andet. I snakker om handler til rådighed til aktiviteter. Ja.
I 1986 startede jeg op her, frivillig, hjemløs, arbejdsløs, folk på overførselsindkomst, folk på arbejde. Uden kontingent. Vi havde altid adgang til hallerne. Vi kunne både spille indendørs fodbold, håndbold, badminton, svømme og så videre. Så jeg forstår ikke rigtig, at hvis I skal til at betale noget, så må vi kigge på de hallerne og kommunen. For det kan ikke være rigtigt, at man skal betale for at rende uden aktivitet i fællesskab, som gavner folk, der vi ikke har brug for. Og hvis jeg betaler noget, I må også hjemme nogle spørgsmål. Vi starter op i 86. Ja. Jeg mener stadigvæk, de fungerer. Jeg er lidt i tvivl, at så laver jeg samarbejde med det, eventuelt. Ja. Den halve time, den gik jo hurtigt. Jeg vidste det. Tak for de mange fine spørgsmål. Er der lige et afsluttende spørgsmål fra salen? Ellers så vil jeg sige, når nu vi er ved at være færdige, så har jeg en masse foldere med for både det ene og det andet. Og vi sidder en rigtig god flok her rundt om bordet her, som rigtig gerne vil tage imod jer og svare på spørgsmål, eller hvis man siger, jeg kender altså en, der godt kunne have gavn af det her, eller jeg vil faktisk selv gerne være med i det her, så kom lige og hiv fat i os, så står vi klar til at tage imod spørgsmål. En rigtig stor applaus til Dorte Dueholm for Kompasset og Vejen Frem. Mange tak. Det var virkelig interessant at høre, og nogle interessante spørgsmål også faktisk til politikerne.